Mine damer og herrer, nu kommer han. Manden, ingen af jer har ventet på. Høj i hatten, langt til stjernerne. Vi har rullet den brune løber ud. Her kommer han, Kalle Mathisen. Goddag, mit navn er Kalle Mathisen. Kalle Mathisen er mit navn. Goddag. Mit navn er Kalle Mathisen. Det er det store one-man-show. Ekstravaganza med Kalle. Og nu er det slut. Tak skal I have. Sæt jer ned. Rolig. Ingen aber. Vi skal ikke have aber herinde. Det har vi aftalt. Ud med aberne. Og velkommen til bestyrelsesmøde her i Hulemændenes Klan. Vi har tre punkter på dagsordenen i aften. Første punkt, det er, at vi er blevet enige om, at det er slut med køller. Ud fra det argument, at kvinderne er pænt hjernedød forvejen. Og så hjælper det kraftigt, ikke at gå og slå dem oven i hovedet. Vi er blevet enige om, at... Hvad med at prøve med nogle knytnæver direkte i fjæset et stykke tid, indtil det går over? Andet punkt på dagsordenen er, at vi synes ikke, at vi har det sjovt nok her i klanen. Så i dag vil vi prøve noget, der hedder stå op sjov. Jeg står her og siger noget sjov, og så griner I af det. Jeg taler ind i det her, den her sabeltatir kæbe med den her pingvin tyndtarm nedenunder, som ligesom forstærker min stemme, ikke? Nu siger jeg en sjov, og så griner jeg det bagefter. Jeg vågnede her til morgen ved, at min søn han kom ind og vækkede mig på den der sten, hvor jeg ligger og sover, og sagde, farmand, er det rigtigt, at jeg stammer fra aber? Og så sagde jeg, søn ikke. Jeg har ingen anelse, for jeg har aldrig nogensinde mødt din mors familie. Og så griner I? Ja, det er kommet for at blive, tror jeg. Et andet punkt, det sidste punkt her på dagsordenen, det er, at vi synes ikke, at der er nok musik her i vores klan. Så jeg har lavet en lejlighedssang, som vi skal synge, som lyder sådan her. Monkey me, monkey you, aha. Pick a fruit and start to chew. Monkey me, monkey you, aha. Skide godt. I kan den allerede. Det er på toppen. Men det er jo ikke nok bare med stemmer. Så derfor har jeg lavet en masse rytmer i fællesskab med mine husaber. Jeg har jo to aber derhjemme. En orangutang og en gorilla. Og de viser mig nogle rytmer, som er mega, mega seje. Og de skal ligesom sætte den her sang op, så den bliver endnu, endnu bedre. Prøv at tjekke de her rytmer. Do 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 do
Das Gefühl der Unendlichkeit wie die Dummheit. I am the beginning and the end. And you guys are the filling in the cake that I'm gonna eat soon. But before that, I wanna show you some people who made a difference in my little journey. Many years ago, in 1712, I met a man who was different, but in a good way. We had many meetings. It was Johann Sebastian Bach's little brother, Caleb Bach. Thank you.
Ich bin Johann Sebastian Bach, seltsamen kleinen Bruder. Ein Nasenaffen mit keinem Selbstvertrauen und zu viel Puder. Ich bin weiß wie Milch, aber funky wie Kakao. Ich tanze wie ein Nilpferd und riech wie eine Sau. Du kannst mir nicht kommen, weil ich bin zu schnell. Und Geschlechtsverkehr mit mir ist sehr speziell. Ich bin ein Teufel. Aber mit Schmetterlingsflügen fliege ich frei. Euer langweiligen Scheißleben ist endlich vorbei, weil die Vitale Bach, es gibt ein Loch in meinem Dach. Ich bin wahnsinnig, aber meistens freundlich. Ich bin Kalle Bach, es gibt ein Loch in meinem Dach. Ich bin wahnsinnig, aber meistens freundlich. Ja, jeg er splitterragende sindssyg, det er klinisk bevist. Men jeg har været så heldig, at jeg har fået et klinisk indgreb, der hedder det hvide hit. Det hvide hit. Og det hvide hit gør egentlig bare, at alle stemmerne bliver til toner. Så nu har jeg 22 forskellige toner, der kører på kryds og tværs inde i mit hoved. Og de advarer mig. De advarer om fremtiden, fordi ude i fremtiden, der vil folk begynde at arbejde efter noget, der hedder less is more. Og det vil betyde, at der hele tiden kommer færre og færre toner, færre og færre akkorder. Alting bliver mindre og mindre og mindre og mindre. Samtidig med, at det bliver mere og mindre, og til sidst vil der kun være én lang tone. Og det bliver helt forfærdeligt. Når man er til koncert ude i fremtiden i sådan cirka i år 2084, så er det som om hele publikum kollektiv har tinnitus. Men det begynder at gå galt før det. Det er faktisk i 1984, hvor man begynder at arbejde ud fra princippet less is more. Og i 1984, der skal man blot have 5 toner og 2 akkorder. Så kan man spille alle sange, der er lavet fra 1950 til 2015. Prøv at høre det her. Det der er en A-mol akkord med noget funky bass nedenunder. Og så kommer der en F-dur der, og så synger man hele tiden om sko, hunde, og at piger er kærester som piger ude i fremtiden. Let's dance, put on your red shoes and dance the blues. And don't you step on my blue suede shoes. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. So get back to where you once belonged. And by the way, who let the dogs out? Who let the dogs out? Maybe it was your own personal Jesus. Won't you make me feel like I'm the only girl in the world? 'Cause I went in like a wrecking ball. I never felt so hard in love. I wanna take you away. Let's escape into the music DJ that play. But with the taste of your lips, I'm on a ride. You're toxic, I'm slipping on the one way or another. I'm gonna get ya, man who's CNN. To CNN and mine. I kissed a girl and her name is Jolene, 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 Jolene. Please don't take my life just because you can't. Whoa, we're halfway there. Oh, we're living on a prayer. Take my hand and we make it, I swear. She was more like a beauty queen from a movie scene. And I said, my eyes, what do you mean? Og sådan kunne jeg blive ved. Ham den sidste der, ham kaldte de faktisk for kongen ude i fremtiden. Men sådan kunne jeg blive ved. Men der er en stilart ude i fremtiden, som er fantastisk. Og det er en stilart, de kalder for jazz music.
Men jazzmusikken har desværre en meget kort levetid på kun 40 år. Og efter det er det eneste sted, man kan høre jazzmusik, det er til fester, når man sidder og spiser dinner jazz. Hvad han kan med en ballon ham der, og giv lige Preben Johnstons trio en lille hånd her. Ja, for mig, det skal jo tro, de får hyre for det her. Nå, velkommen til min søns barndåb. Jeg er glad for at se, I kom. I skal regne med, I får noget med, for det gør I, ja. I kan fandme, jeg håber fandme, I kan få en nar eller ånden derhjemme, og så kan I døvs med gå ind i dønsel ud i Kalko, og se, om I kan finde nogle kartofler. Jeg er pisselig glad med jer. Og så er jeg super glad for, at der er ingen af jer, der tog en gave med til min søn. For han skal fandme da have det for godt. Jeg blev født i Rødding, en lille by i Sønderjylland, i 1974. Er det ikke vildt? Og dengang jeg kom til verden, der tror jeg faktisk ikke helt, det var meningen, jeg skulle være kommet til verden. Fordi det er kommet til verden. Jeg er yngst ud af en børneflok på 4. Så var der ikke noget børneværelse til mig. Der var til mine 3 ældre søstre, men ikke til mig. Og derfor fik jeg tanken. Var jeg måske et uheld, skulle jeg være blevet på landet. Og så var jeg så heldig, at jeg fik gangen imellem de andre tre værelser. Det fik jeg som mit værelse, som min storsøster, hun havde. Altså her gangen, så kunne jeg sidde her og hygge mig, ikke? Og så havde min storsøster, hun havde et værelse her. Og så havde min yngste storebror, han havde et værelse her. Og så havde min ældste storebror et værelse her. Og så kunne jeg sidde her ude i gangen og hygge mig. Og så hørte de alle sammen. Alle tre hørte utrolig meget musik. Min søster, hun var helt vild med Joni Mitchell. Så lyden af Joni Mitchell kom over for hendes dør herover. Men så var der min yngste storebror, han går lige sådan noget fusionsjazz, Chick Corea. Så satte han det på. Så lød det sådan her inde i mit værelse. Så var der min ældste storebror. Han havde værelse herover. Han går lige dødsmetal, Slayer. Så satte han det på. Så lød det sådan her inde i mit værelse. Så det der, det er lyden af min barndom. Jeres barndom har sikkert lyttet mere sådan Maria Høne. Men så bliver jeg lavet min barndom. Og det er jo klart, at når man bliver udsat for noget, sådan noget i en tidlig alder, så begynder ens hjerne at lave nogle kortslutninger. Og der begynder sådan at ske nogle helt vanvittige ting ud af nogle baner, man ikke helt leger med. Og det er derfor, jeg er sådan, som jeg er i dag og spiller, som jeg gør. Det var også på et tidspunkt, hvor jeg skulle lære de danske børneudsange uden at det skulle man dengang. Der skulle man lære ting uden af. jeg tror kun, jeg var 5 eller 6. Men hver gang jeg gik i gang med at øve mig inde på gangen der, så satte min storebror altid noget dødsmetal på, bare for at irritere mig. Og derfor kom mine børnesange, de kom til at lyde sådan her. Tre små dæmoner stod ved helvede sort. Den ene sagde, hold da fest, jeg elsker sort. Så kom der en djævel, der havde lyst til at ævel. Hvad er ben? Og en sten! Næse tip! Hey, flip! Det er mit allerfarligste sted! Og så vil jeg fortsætte den faktisk i flere timer. Men jeg skal også lige hurtigt nu huske at snakke om mine forældre. Mine forældre, de hørte utrolig meget Hansi Hintzer-serier. Kender I ham? Og hver gang de satte det på, så ville min storebror, ham med funkmusikken, han ville gerne irritere ham, så han satte altid noget funkmusik på, når de satte Hansi Hintzer-serier på. Og derfor har jeg altid hørt Hansi som en meget funky fyr. Så nu skal I høre Play That Funky Music White Boy, som Hansi Hintzer-serier ville have gjort. Rejst var ikke en boogie-sanger. Ikke spil til en egen rock'n'roll band.
Så Sofie Grose til den. Und war immer super, super besoffen. Und sie hoppte und sprang und zog in der Groove. Und plötzlich war ein Kerl, der sich drehte und rief: Spiel die Funkmusik, weiße Junge. Spiel die Funkmusik, richtig. Spiel die Funkmusik, weiße Junge. Spiel die Funkmusik und fick die Titten, bis du stirbst. Weiße Junge, spiel die Funkmusik, richtig. Spiel die Funkmusik, weiße Junge. Spiel die Funkmusik und fick die Titten, bis du stirbst.